Sig noget, prøv at sige noget. Vi kan høre, hvem er rigtig godt. Kan du hjælpe sammen? Ja, prøv at sige noget. Hvis du kan, Jonas, så er det været. Jeg kan i hvert fald med min nye høreapparat høre mig selv. Og dem, der ikke kan høre mig, de skal ikke række mange op. Det var et dobbelt negativt spørgsmål. Ja, det var lidt negativt. Det var meget internt. Nå, det var teknikere, der arbejder med sagen. Nå, men det kan være en lejlighed til, at vi lige har fået sat lidt i glassene. Skål! Eller det modsatte. Skål! Ja tak, ja tak, ja tak. Nu er det jo ligesom at være i 60'erne i Hvide Nyhavn og spille rockband der. Ja. Er I tilfredse? Nej, det er meget fint det her. Det er en prøve. Ja, så er vi vist ude over det rent praktiske, ikke? Ja. Tak for det. Det er klart. Lige så snart. Det bliver en kort tale, kan I godt høre. Nå. Først og fremmest et stort tillykke på dagen fra mor og mig til jer begge to. Så er det gjort. Fantastiske rørende at opleve jer i kirken. I kirken. Ja. Det var en flot ceremoni, og jeg kunne godt lide at sidde deroppe tæt på jer og se, hvordan I sad og sendte hinanden forelskede blikke og små skælmske smil. Det kan man godt røres ved. Og nu sidder I så her på 56 grader, hvor vi i øvrigt også mødte dig for første gang, Jonas. Og det er jo nogle skønne omgivelser. Og så ser vi jer sidde her glade og tilfredse med jeres venner og jeres familie. Så nu siges det jo, at bruden ikke er afgivet til gommen, før min tale er slut. Men rolig nu. Det er ikke en dyb bryllupstale, der er under opsejling, hvor at den ældre, kloge herre på egne og svigermors vegne skal stå og komme med en hel masse gode råd om tilbageholdenhed og så videre. Så det unge nygifte par her, de skal selvfølgelig have mange udfordringer, møde mange udfordringer. Så jeg kunne godt komme med mange råd. Det har du også gjort. Mange. Og et af dem, det kunne jo være, kom nu til os, hvis der er noget, I ikke har helt forstået. Men sådan bliver det ikke. Du tænker på, Ja, et eksempel. Det kunne godt risikere at dukke op, hvis det går for lang tid. Men det er ikke noget pres. Det er noget pause. Jeg ved ikke, hvad I kunne nå at lave under bordet lige før, men det er jo trods alt det. Men det der med de gode råd, det bliver måske tværtimod. Hvem ved? Vi kan også få råd. Og brug for gode råd. I hvert fald, så inden jeg kommer for godt i gang, og det er mens jeg husker det. Og nu snød vi lidt indledningsvis, fordi der var det der med teknikken, fordi jeg var bange for, at vi gik hen og blev sådan lidt ro i stemmen og tør i stemmen. Ikke? Jeg synes lige, at vi alle sammen skal tage en lille midtvejs skål. Ikke? Så føles det her ikke så langt heller. Skal vi op? Ja. Skal du Godt at strække benene også, ja. For dem, der ikke er ryger. Skål! Det er mig, der holder paraplyen højt, eller papiret. Ja, men det er da også helt vanvittigt, så mange høje mennesker, der er her i dag. Det har jeg godt nok lokaliseret. Ja. Så Jonas, jeg synes vi har en rigtig pæn højde. Ja, og derfor passer vi også tøj. Det er jo ikke så tosset. Men ikke desto mindre,
at holde tale til vores eneste datters bryllup. Se, det vurderer jeg jo som den næststørste oplevelse i mit liv. Næst efter at have set dig blive født, og se. Det må jeg jo nok sige, det kan jeg nok ikke klare. Jeg kan i hvert fald kigge på. Jeg var med på en kigger. Både da du og Christian blev født. Det var selvfølgelig også stort. Så bladet jeg på side 222 side. Se, din fødsel, den havde du så iscenesat i december i 1980. Det var med masser af sne og kulde, og dermed lidt ekstra spænding omkring kørslen til og fra en sygehus. Og så skal man jo helst græde i det øjeblik, man bliver forløst fra sin moders skød. Nu skal man jo ud i den der store, hektiske, farlige verden. Og det gjorde du så også. Hold da helt op, hvor så symbolisk. Men siden, så har der været smilet og latteren i mors og i mit liv. Dit åbne... nu er der jo ikke tid nok til at nævne alle de der superlativer. Men dit åbne og lyse sind, det har i hvert fald skabt mange glæder, og har altid givet dig en nem kontakt til dine medmennesker. Og vi kan forestille os, at det netop var disse kvaliteter, der måske var det mest interessante, da du mødte Jonas ved jeres første date, og også sidenhen. Og så er det lyse sind altså samtidig parret med en god portion stædighed, ligesom din mor. Du var ikke mange 2 år gammel, da du med tungen lige i munden sad og insisterede på at binde dine egne snørper. Mens Christian alt i alt som 8-årig fik mor til at binde snørper. Du sad lige ved siden af, og du gav ikke op, før det lykkedes. Ja, så var der jo også en snestorm. Der var lukkede biveje, hvor al unødig udkørsel var frarådt. Der steg du absolut op på din cykel og skulle cykle til gymnasiet. Passionerede hesteinteresserede, ja, ligesom alle de andre teenagepiger, og masser af fitness. Alt med stor entusiasme. Og nu er altså dig, Jonas. Det er til mors og min store glæde at opleve tiden op til det her bryllup og dagen i dag. Du stråler mere end nogensinde ved siden af Jonas. Til din konfirmation, der citerede jeg Kim Larsens Frøken Himmelblå med blandt andet disse ord. Hvis jeg kunne, så lovede jeg dig et langt og lykkeligt liv, men jeg kan ikke spå. Jeg kan stadig ikke spå. Men i dag kan jeg med væsentlig større sikkerhed se dig sammen med Jonas i et langt og lykkeligt liv. Ja, vi er venner. Men. Puha. Jeg kan lige først sige 2. Jeg laver lige en Margrethe. Nå. Ja, det er godt, de klipser sig. Jeg tager lige en. Nej, altså det er ikke fejl det. Ja, det var så det. Nu skal det jo ikke gå over i for meget sprut. Jonas, du skal vide, at vi jo altså ikke kan finde en bedre mand til dit end dig. Og jeg har også stillet det gamle jagtgevær af vejen. Det ved Ditte, det har været fremme indtil for ganske nyligt. Men Jonas Puha, du har godt nok påtaget dig noget af et ansvar over for Ditte. Ikke kun over for Ditte, men også over for Kirsten og jeg. Men vi er helt rolige. Det kan du sikkert godt fornemme. Vi har nemlig haft tid. Rigtig god tid, synes jeg. Til at lure dig i kortene. Og
fordi jeg er overbevist om, at du besidder den modenhed, ærlighed og kærlighed, der er nogle af de væsentligste kvaliteter for at påtage dig det ansvar, det er at dele et liv med vores ditte. I modgang som i medgang. Kirsten og jeg aner jo per forældreintuition, at der måtte være nogle megahits og noget potentiale i den her unge mand. Da vi fik tilsendt et foto med en glad og smilende Jonas og hans mor på storbyferie i Berlin, og til trods herfor brugte langt det meste af tiden på at sms'e og tale i telefon med Ditte. Ja, Pia, du har faktisk en ommer til ko. Det er ret. Jeg sagde godt nok til mor, hvad må han har handicap? Han ser sgu da rimelig godt ud. Det har jeg aldrig 100% fundet ud af. Men ud fra et par ture på nationale og internationale golfbaner, så mener jeg, at du har et handicap som din fars registrerede handicap i Dansk Golfunion omkring de 32. Det kan vi godt leve med. En vis overblik og en vis ro skal der til i vores hektiske verden med et stort job og en vinterkone. Det er det godt for os at vide, at selv en kæmpe veteran, der krydser golfbanens fairway i Thailand, ikke distraherer dit spil. Eller en gennemboring i en skjult vandrørsinstallation i væggen mellem badeværelse og soveværelse med en fed stråle vand lige ud af ansigtet på os begge to. Det kunne heller ikke hylde dig ud af det. Du fandt hurtigt hovedhanen, og så ringede du til en VVS'er, og vi satte os til bords, fik en middag, alt imens VVS-manden ankom og slog et hul i væggen på størrelse med en fodbold. Ingen panik. Tålmodighed. Det har du. Hvilket du beviste ved et stadig smil og en mødekommenhed, når jeg med min håndværkerassistent de næste 12 måneder mødte op for at reparere det selvsamme hul i væggen. Fysisk udholdenhed kan man altid bruge i et ægteskab. Du beviste på din afholdte polterappen, at du besidder store mængder af dette. Når først du kommer i stødet. Flot faldteknik og en rigtig actionmand. Nu kender I begge min holdning til det meste af det der dybe, som jeg indledningsvis jo lovede ikke at bruge så meget tid på. Gab. Jo, tak far. Den der lange aftenmonolog, den har I fået. Ja, det kan vi godt springe over. Men jeg skal derfor blot slutte af med nogle få begreber, som jeg ved, I allerede iværksætter jeres forhold. Og som mor og jeg håber, I vil følge resten af jeres liv sammen. Det er ærlighed og åbenhed over for hinanden. Kærlighed og begær til hinanden. Lighed og indbyrdes respekt over for hinanden. Nysgerrighed og oplevelseslyst sammen. Naturlighed og lange samtaler med hinanden. Og harmoni til familie og venner. Og så husk hver morgen at sige, I elsker hinanden. Og måske sammen nynne linjerne til Volbeats melodi for evigt. Der lyder omkvædet for evigt, måske for evigt. Skal vi sammen, samme vej, og når i morgen får øjne, og natten hviler sig, så skal vi for evigt, måske samme vej. Alt det bedste fra mor og jeg til begge to, hvor kærligste tanker vil følge jer uanset tid og sted. Og så vil jeg bede jer alle rejse og udbringe et trefoldigt leve for de kære Ditte og Jonas. De længe leve. Wow! Wow!